Words come out like baby's hands are sunk in the water. There's something underneath my bed. Oh, please believe I stand. Hej sådan, velkommen. I dag skal vi lave shoutout til en af mine venner. En jeg synes er super sej fyr, en af mine rigtig gode venner, synes jeg. Flink, og man kan filme med laver med sine venner. Han hedder Aiko Miller. Jeg tror måske, jeg skal få hans navn. Det kan godt være, jeg gør det sådan her måske. Så er hans navn sådan lige her. Der er ikke noget rigtigt. Han har lavet en ny sang, som jeg synes er rigtig fed også. Den skal I gå ind og tjekke ud. Så I kan gå ind og subscribe ham. Han har så en ny på, så det er også lige meget. Gå ind og subscribe på ham. Han er en flink fyr, rigtig god dreng. Han laver fede film med gode sange. Han rapper fucking godt. Har nogle gode sange. Laver nogle sjove film, synes jeg. Den har sådan lavet, den synes jeg er pisse sjove. Så dem han har boet i England og han har lavet sådan noget, hvordan man taler dansk og sådan. Han er super griner, og hvordan man bliver kendt i Danmark og sådan. Dem skal lige gå ind og tjekke ud. Han er en flink fyr. Jeg smider link til ham hernede. Hvor der er både til hans Facebook og til hans YouTube-kanal. Og hvis I nu kan høre det, så i baggrunden sådan lige bag, sådan bare sådan. Vi hører en sang til hans nye, den hedder Baseline. Den er super fed. Jeg synes i hvert fald, den er fucking god. Ups. Og det er en, jeg hører hele tiden. Gå ind og tjekke dem ud. Der er nogle pisse sjove film. Jeg elsker hans film. Det er nogle super sjove. Men tak fordi I er med sammen. Gå ind og subscribe ham. Og hvis I kunne lide det så nu, husk at like den, og så kommenter hvis der er noget I spørger om. Så kan vi lave en ask på et tidspunkt. Men tak fordi I er med alle sammen. Og det var super fedt at I er med. Vi ses i en anden film, hvor jeg skal lave noget. Tak fordi I er med alle sammen. Hej.